rundsikkert. Hvor er det derhenne? Ja, jeg havde lige spottet, at I skulle følge kirken. Ja. Hun er på grøn på. Hun startede altså i grå, vil jeg sige. Ja, det gjorde hun nemlig. Hey, piger, hold lidt pres på boldholder! Det eneste alternativ det er, at det er Direkte, Louise. Kom med derinde. Ind og sige. Den skal ikke stoppe. Kommer du i søgelyset? Hvad? Hvad? Men du kører selv, eller hvad? Ja, ja. Så har jeg tid til at lave aftensmad til min far. Du må da få med i arven hver aften. Alt det gode mad, du får lavet til ham. Arbejde, piger! Det er tempoet, så mister man den ikke. Der er offside. Løs på dit verdens største offside. Det var ikke lykke. Det synes bare Den er så stor. Husk at kigge op. Men nu godt, du brænder dybt. Ej, flugter for det larm der. Det er kalkikeret på altid. det var lidt skægt, hende der var med heroppe, at hun spiller håndbold ude på Berlin. Hvis du ikke må det. Nå, nej, til en fodboldkamp. Op med holdet! Op med holdet! Spilsport for det til. Lykke skal heller ikke slå den bold. Spil nu de der korte, små afleveringer. Ja, det var den så ikke, men hun dømte det ikke. Men hvor mange taber, det er det der småt spil. Godt, Louise. Godt kæmpe! Nej, det var hun spillede ballonbold det der. Ja. Det var også lidt skægt. Det sagde jeg også næste uge. Hun gør det hver gang. Ja, Lykke. Det gør det. Jeg fik noget at vide af mig, hvad jeg sidst jeg var ude at spille. Nå, den der hele ting der, hun lige... Ved du hvad, jeg fik at vide, der var en, der skulle dække mig op. Så råbte man den op. Ski med det, hun er ikke farlig. Hej så. Hvilken bane? Men du skal Tranbjerg. Er du på Hovedgård Landevejen, så skal du dreje. Så skal du finde kirken. Hvor er kirken? Det er der da. Har hun en GPS? Nej, det har han ikke nogen GPS. Men ved du hvad, kun her. Jeg har din telefon. Grønbjerg Allé. Grønbjerg Allé nummer 7. Nej. Hvor er de henne alle sammen? Ja, du kommer ind fra Aarhus. Ja, du kommer ind fra Aarhus, og du kører på Hovedgård Landvej. Så kommer du til kirken. Du skal finde Hovedgård Landvej. Og lidt på kirken. Og lige over for kirken, der ligger Grøn Lykke Allé.
Er du ved krydset? Jeg ved jo ikke, hvad vej du vinder. Ja, sæt Louise! Nej, det er så højt. Lykke, Lykke! Spil pind og ret vind. Okay, det var det. Ja. Ja, godt. Og så kører du et par 100 meter ud til skolen, bare du ind på skolen, og så kører du... Ja, Netto. Ja, Netto. Og så kører du bare hen til skolen, den ligger lige 50 meter længere fremme på venstre hånd. Og så er parkeringsplads der, og så går du... Nu hører du efter. Så går du ind der, hvor der... Finder du bare en plads. Så går du ned der. Så går du derned, hvor der står det trang her. Ej, det. Ja, så går du bare ind der, forbi bygningerne der. Og når du så kommer ned, så drejer du til venstre, og så går du 150 meter ud. Hen mod kirken, tilbage mod kirken. Og så er der en masse, der spiller fodbold derude, og dem, det er ikke os. Vi er nede i et hul, du kan ikke se os, før du kommer ud til banerne. Okay? Ja, godt. Ja. Men tilbage. Ja, godt. Hej. Nu har de den modstand, der får at spille bolden lynhurtigt. Sådan. Og næste bold, og næste bold, og næste bold. Og så ny aflevering. Ny aflevering. Det var så svært. Godt spil, Talle! Har du ikke kaffe med? Nej, det var bare, jeg skulle ikke have det. Jeg skal ikke have målet med det. Nej, Holmen, spil hurtigt bagspil! jeg spiller op i midten og så ud. Så der, og så ud første gang. Løb, Louise! Løb, Louise! Fordi man har placeret en højre fod på venstre kant, hun er ikke venstre fod derfor, og det er noget klydt. Det er pisse irriterende, at hun ikke tør gå ind, og så gå ind og få den højre ben. Hvad med at stoppe op? Kør nu! Knold. Skal sætte et kryds på venstre fod, så du ved, hvad det er. Ja, du må finde sådan nogle snørrebolle i forskellige farver. Så. Det er jo simpelthen inde i hendes hoved. Jeg kan ikke gå ind, fordi jeg er ikke venstrefod, så derfor så er jeg nødt til at stoppe ind og på mit højre ben. Og man har også tænkt sig noget stykke, fordi at det er lige præcis det, hun gør jo. Og nu kommer den. Nej, det gjorde den så ikke. Hurtigt bagspil, Ellen! Sådan! Det skal du godt nok være hurtigt, hvis du skal slå sådan en kanalbold der, så lige selv løber op og sådan. Faktisk så kan jeg huske, at Camilla har spillet den venstre. Det er faktisk rigtig god til. Er det ikke rigtigt, at Camilla har spillet venstre? Jeg har hun spillet venstre også. Ja, men Camilla er meget bedre på venstre end Louise. Louise kan slet ikke finde noget af det der. Nej, men det er også vigtigt, at hun bliver tvunget dernede, især sådan en kamp som den. Ja, i den her kamp, ja. Men jeg tænker, når de spiller de der 2x40, 2x45 minutter, og de spiller fuld tid, ikke også? Hvorfor de så ikke en gang imellem bare krydser over, fordi der er også noget med, at bakkerne lærer en angriber at kende. Så læser de Camilla, og så lige pludselig så får de en ny. Det er svært. Ja, jamen det er det. Nå, det er med!
sådan en kamp som den her, de kan få gang i deres samspil. Godt, Tolke! Fred, Palle! Fred! Og sideforskydning fungerer udmærket. Det der ikke måske er, at de begynder at spille langt. Og ud nu. Kom, spil nu, spil nu, spil nu. Så med derinde. Nemlig! Venstre ben. Ja da. Og så hovedet. Men Der mangler lidt på at ja, hun er lige have den bold. Hurtigt! Hurtigt! og nu. Altså, den kamp den her, der har du rigtig mulighed for at spille dybdebolde. Ja. Der er bare en med den. Det var første gang. Hun gjorde det samme modsat. Jamen, hun har fået det ved sidste kamp, hun skulle gå længere ind. Her, der skulle hun bare lagt for den. Så er det færdigt, Tasha. Slå indlægget. Sådan, Nemlig. der, ja. Er det godt? Den går ind. Det vil, så stopper hun op, hun lige til med brystet der, så stopper hun op til. Hun tog den med bold med hænderne, det må jeg ikke. Og så vil se på en hov, den forsvandt lige der. Tak. Så har du den på. Nemlig. Ja, det er flot. Rigtig meget. Ja, det er rigtig godt. Det er rigtig flot, Pia. Det er lige dem, hun kan finde det. Nej, hun ved, at nogen gange har det på. Er vi blevet væk? Jamen, du skal bare gå ned over mod kirken, jo. Ned langt fra hegnen, og så er det til højre for dig. Nede i et hul. Nej. Det er også sjovt med kamp, at det var gamle vise. Ja, men nogle gange så forestiller sig. Jeg har jo Kommer ud af. hvordan? Er det okay, så kører Er det skjult kamera her? Ja. Det er ikke helt tilfreds med det. Nej. Ja, der er ikke nogen penge, det giver ikke nogen mening. Ja, men den der kunstkraftsand, der lige sat det konsekventet op. Der er ingen grund til at slå de lange angrebsafleveringer ned fra et post der. Derfor har vi to lidt meget med det. Du må godt se... Bare det virker underligt. Vi er nede bagfra. Det er hurtigt at spille rundt, så spil nu flere bolde ind, så tager det ikke spark så meget. Pasninger ind til kort. Det er en god aflevering. Godt, piger! Flot i en i det. Det er stærkt, ja. Nej, piger. Hvad er det for Det en er stor okay. en, der har det? Spiller bare mand. Det er sådan en Garmin. Den der Garmin Virt. Sådan en actionkamera. Det er smart, ja. Det er både vandtæt og alt muligt. Kommer ind, så står det bare helt op, hvis hun ikke kan vende af på en overgang. Så var det den, de skulle låne, når de filmede. Den er fix. Ja. Det er den. Og så er det jo kæmpe hvidvinkel. Det er lige før, hvis jeg holder den lige ud her, den har begge mål. Det er dyrt legetøj. 3.000. Det er dyrt legetøj for mig. Det handler om en Garmin. Nå, det kan være en fordel. Det kan være en fordel. Så det er et dejligt stykke værktøj, du har liggende der, kan jeg regne ud. Ja.
det gør, at vi går direkte ind i tredje. Hej Bjørn! Nej, gutter. Lad lige højere rangeret hold, vi starter senere. Der kommer ikke noget i hele. Og så var Nej, det var godt, at vi fik en fin hold. Kan vi lige... Ja. Det var heller ikke kaffe. Nej, det er rent. Kom jo lige deroppe. Jeg hørte, man kan få en kan, man hørte, man får en kan kaffe i Lysing på Kældeby. var det hjemmepleje, det kom ikke. Tag jer sådan her, de kort! Kort, Rune! Så kører vi den frem, så der er så meget plads. Så løber vi væk, Emma, hullet. Jeg synes, det er sygt, at min datter har store penge. Jeg har set det. Indenom, Emma, indenom. Hvad er det, du siger? Ja, med bolden. Var det godt. Det var flot det der. Ja. Nå, prøv han det ikke hvad. Ja, selvfølgelig. Jeg har scoret 3 mål. Har du fået banen der? Højere op, Lyksbo! Højere op! Hvad skal vi lige have med? Det er vores IT nu. Ja. Skal vi så lave det sådan? Nej, hun har bare ikke lidt flere. Det var bare det. Få den væk. Ja, det er altid væk. Eller en kamp igen. Orienter! Spil hurtigere bagspil og spil klar, hvis vi har højt pres! Spil for Ebba! Spil for Ebba! Ja, så kom Lyksbo! Jamen, så er det den nærmeste. Jeg synes, hun er fan, hun kom til råd ud. Så er det godt. Så bliver hun skudt ud. Ja. Så er det til at udskifte. Det er min bog. Den anden kan. Spil det nu bare rundt. Ja! Ja, når vi står her, så presser vi godt op! Vi over i handlerne, bagop! Så hurtigt det bliver koldt. Kan du ikke se noget? Spil nu. Kom med holdet! Han
Der ikke noget? Hvad? Hun sov der vist i timen der. Det var da utroligt. Spil hurtigt, Tyler, vi skal spille hurtigt! Spil hurtigt! Der er så mange bolde. Altså den der på linje. Mark, jeg spiller Mark. Ellen! Skal, jeg ved godt, vi kan spille op i hele tiden. Det er godt, vi er væk 3 gange. Spil hurtigt rundt. Op med holdet igen, piger, vi sætter presset. Jeg er under 8 eller sådan. Jeg ser rigtig 17 og løber helt. Hvad har vi nu? 5, 6? 2 gange 40, og så 3 udskifter. Altså ikke Facebook. Det skulle tage godt. Bare for at komme med i deres gruppe. Du får alle informationer videre fra borgen med... Er det ikke også uregler? Må ikke sætte en ekstra mand ind? Få en ekstra ind, ligesom en lille put. Hver gang de får en 3 mål. Så viser det, og hvis der er en funktion. Helst ikke. Så har der bare en anden ting i dag. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har jo stået, at... Så, få det væk! Få det væk! Spil hurtigt! Fin, Ellen! Godt spil! Fill up. Ej, det var flot. Kom, Marcel! Mikkel, gå gang med nedvendel! Der skulle være frispark. Det er kun din.
Så det er altså det er givet på, hun har fået. Og fanden, han har fået tøj på op, det er det lige. Det vidste jeg jo ikke. Det der, det er fremtiden. Det kunne du vel ikke forstå. Jo, men det er med Det på. er svært, det er samme farve. Ja, jeg tror det var det, du mente, at han havde trukket. Ja, så er der speed på. Det starter ud også på med midten. Nej, det var lagt. Så prøv at se angående vores løbende. Her var et tydeligt eksempel på, jeg ville jo godt have Camilla have spillet lige op 10 meter før. Lige på og løber ved hende. Og så får den. Ja, jeg ved ikke, om der er lyd på. Skal I være med det? Det bliver mellem dig og Facebook. Det er fint. Herregud. Vi skal ikke tage det, det kan jeg sige. Men det savner jeg altså lidt. Det var bare, det var en dumme. Jeg ved ikke, hvem der er, der kommenterer, skal jeg sige bare. Men vi var kloge. Og derfor det ikke er hurtigt i gang. Det er det. Ja da. Det var godt, det ikke var afgørende. Det skulle jo helst ikke have været noget Brøndby, det der. Nej. Da vi spillede ud også. Og score med højde. Der gik vi jo næsten hele vejen. Og der var vi jo af. Ja, så skal du ud. Der stod blandt andet Dennis Horsens, og der han fik øje på mange af de der spillere derude. Aha. Det er jeg faktisk ikke helt enig med hende. Nej, det har jeg været ude. Skifte kanter. Ikke faldt for langt tilbage med holdet. Hold da op, det var godt, det der Lykke. Spil nu bolden. Bliv væk, Camilla. Bliv væk, Camilla. Spiller de ikke så. Jamen, det er virkelig synd, at det er lige. Han synes jo heldig i går, hva'? Der er ikke styr på. Nå, det er meget færdigt. Er det godt? Ja, det gjorde det. Der står 3 i 5. Og så lige halverer de sådan. Og så i nogen, så er det sådan en slåse. Fyld op. Nej! Det kan man godt kalde 200% chance. Det er der. Kom nu! Natur! Louise! Lykke! Hvem står i det? Hallo, min datter. Jeg ikke kan forskel på den for langt. Nej. Ja, det er fra apparatet, sidder med. Er det sådan noget, det der? Kamera. Er det kamera? Nå. Så sådan video-agtigt. Videokamera. Eller fotokamera, hvad man vil, ikke?
Så har nogen sådan en hvis der kommer en styr til en felt, så ved aldrig, hvad der sker. Så kan vise, at finder det frem dagen efter. Du er ikke, altså igen, du er altså ikke at slå det ned fra fanderne af. Du spiller godt. Ja, det skal jeg lige tage. Godt, Camilla. Godt presser, Camilla! Godt, Camilla. Godt kæmpet. Godt, Camilla! Godt kæmpet, Camilla. Nu i lykke! Retur! Det var fedt, og det er rigtig godt spil på bordet. Rigtig godt spil. Modsat. Godt nu. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, det er derfor, at vi siger til ringe til det, vi siger til. Der er en over med det. Er der nogen derinde? var en jændler. Vel op. Jeg synes, de skal længere ind, så de kan få det op. Men nogle gange så sigter de på, nogle gange så synes de er gode til at sigte på mål. Det er noget, de har lært. Nå, få spillet hurtigt dernede! Jamen, det bliver sådan fint rundt, så det er en så meget spil for ord, og hvad? Det kom nu da. Der var ligesom ikke så meget at gøre. Det var uheldigt sted at tage på et boldførst. Det var en gang, har de forskellige numre hver gang. Hun havde hun bedst lige nummer 7, så fik hun nummer 7. Vi er lidt mere spil! Hvad hinanden er ikke så meget direkte! Nej, så 5. Nej, 105. Så er det forskel på fedt og fedt, og man har sådan vist, at der er en god til det. Det er helt Jeg tror ikke, hun sådan har haft en rigtig plads. de har ellers haft Ja, der er sådan
Louise, jamen det er også den, hun helst vil have, men prøv at se den her. Den her Kenzie har taget den. Jeg selv til det her. Bare fordi det. Kom væk, modsat igen! Bare fordi hun Ja, så sætter vi! er så aktiv. Offside. Træk igennem! Kom nu! Madsen! Høj! Madsen! Kom! Jeg har ham. Jeg har ham. Linje vogter op, må vi ikke bytte imens så? Linje vogter, må vi skifte imens? Bytter. Det var da fordi, at næsten så... Ej, den hold, det kan være, du får brug for den. Is, eller hvad? Helt surt. Efter 4'erne der, så næsten Det er også for dårligt, hvis jeg skal Nå ja, jeg tror faktisk, at Louise er kommet short til Vestby. Nej. Du får nummer 11, hun ligner sådan en, der stadig er mørkt tøj. Det er ikke faktisk ikke nemt, altså. Jeg har aldrig gjort det. Jeg har aldrig gjort det. Det skulle nogle gange i år. Du er rart. Nej. Vi skulle være glade, hvis de kom til og hvis de havde deres kamptøj med også. Så må vi spille i blå årsag, for dem er vi kun 10. Lad være med at svede så meget, inden jeg skal have. Ja. Altså, jeg vil til denne kop i bund i en mand. Så kan man bare have det ud til langt. Så kan tilbage og hente den bag. Jeg vil nødt til at sætte en gang. Jeg vil ikke sætte 2 mænd ud, fordi det er vi ikke overtræk for. Der kan man tale om at gå ned i ude. Nogen til at mor skal hente drengene. Camilla! Han har bolden. Sådan der, det er rigtigt set, Nicoline. Ja, men nu lå den altså ikke lige. Ja, der er den. Godt overblik! Godt spil! Godt væk på os! Fald igennem vores krop, linje 4! Og så. Så. De er bare lige godt nok, Louise! Hold løs, midterforsvar! Sådan ud!
Men jeg tænkte, jeg har haft 4 på armen, så du vidste, han selv går dernede. Men du sidder her. Nej. Så er det helt med den. Nå, men de er overlegne, eller hvad? Hvad? De er overlegne. Dommer, det er ikke rugby det her, det er fodbold! Nå, det var godt for selvtilliden. Nej, hvor var det flot. Heller ikke efter målet. Bare de fandt ud her, for der holdet op. Sikkes!